Hej. Så er det tilbage endnu en gang. Hvad hedder det? Ny dag i december, en ny cocktail. Vi tænker, i dag skal vi have sådan noget super frist. Noget mega sommer, det savner vi i gang med den. Yep. I de her mørke dage. Så vi skal have noget, der virkelig bare leder tankerne tilbage på sol, sommer og good old times. Yes. Og der er jo en klassiker, ikke Tobi? Stemmer. Som hedder en Paloma. Som er med grapefrugt sodavand, lime og tequila. Yes. Men. Men. I dag laver vi så en nordisk Paloma. Og det vi faktisk har fundet ud af, det er jo faktisk, at dild fungerer også super godt sammen med grapefrugt sodavand. Stemmer. Og så ser den smuk ud, når den bliver færdig. Så det er det, vi skal prøve at lave i dag. Og der er noget med dild og grapefrugt. Hvorfor fungerer det godt sammen? Det er ligesom, der er en kontrast på smak. Så du får liksom, det er bitter grapefrukt, så har du en herbal dill som kommer igenom. Så det er sånn interessant for den helt klassiske Paloma som er tequila. Som er egentlig for så vidt også litt sånn herbaceous på en måte. Så det er ganske mye felles. Men det er mer nordisk på grapefrukt. Ja, og så har du også selvfølgelig lime som bare går inn og pifter den opp. Ja, litt mer syre, litt mer friskhet. Yes. Lad oss lave den. Lad oss gå i gang. Perfekt. Da har vi den her. Det er kvitt. Yes. Solid 4CL. Yes, 4CL. Og den, så er det en halv den der? Yep. Må jeg gøre det? Go for it. Tak for det. Oh ja. Oh ja. Oh ja. Perfekt. Så er den klar. Så er der. Så er der selvfølgelig grapefrugt. Grapefrugt soda. Den tager du. Du er lidt easy måske inden. Bare så vi ved, hvor meget vi skal hælde op. Stemmer. Så er der altid helt op med is. Den sprøjtede godt, Per. Ja. Ja, mere, mere, mere. Det skal være iskoldt helst. Altså, så smager den altså bare bedst. Ikke? Stemmer. Så. Så det er jo, hvad der sker en gang imellem. Det er jo, at vi skulle have puttet isen i først. Nu ved I, hvorfor man gør det. Det er jo så, man ikke lige pludselig har alkohol og lime herop til, når der rent faktisk skal være plads til den. Men no worries. Vi har et glas her. Vi hælder bare lidt til siden. Sådan der. Og det er også det, man skal huske på derhjemme. Det er bare, det er ikke så besværligt at lave cocktails derhjemme. Det er jo bare, det skal være sjovt. Og folk, det er jo bare alkohol. Altså så... Ja, det var også bare halvt. Og se nu der, ikke? Bum! Hvad sker der så? Prøv lige at se. En cocktail nu. Vi har... Lime. Just because. Og sådan redder du. Nogle gange, hvis du kommer til at lave lidt for meget, lidt for lidt, jamen så kan du bare lige suge den til. Har vi en rørski et eller andet sted? Bare lige til at sørge for, at den, du lige får hele limesaften og alkoholen i det hele. Og så har du, prøv lige at se, altså smuk, lyserød, mega frisk og vibrant. Ja, så har du bare den her sådan super lækre smag af dild og grapefrugt. Som jo også er meget sådan floral med dillen og så den her syre fra limen, som bare går ind og pifter den op. Og så er det faktisk også en rigtig god måde at få dine C-vitaminer på, også i den her kolde tid. Virkelig bare drikke en masse cocktails med citron og lime. Fordi at alkohol slår jo også nogle gange bakterier ihjel, og det gør C-vitaminer også. Så det er helt perfekt. Det er en super god cocktail for alle. Så jamen, det var endnu en dag i december. Hvad siger du, Tobi? Ja. Er den godkendt? Godkendt. Perfekt. Jamen, så er det bare at klik thumbs up til den her video her. Husk at følge vores YouTube-kanal. Og så følge os på Instagram og på Facebook. Yep. Six Nordics. Og så er vi bare tilbage i morgen med endnu flere cocktails, som vi kan lave her i løbet af december. Tobi, han kan i hvert fald godt lide den. Den er approved. Så det er helt perfekt. Vi ses. Ciao. Tschüss.